Hej sammen og velkommen til endnu en video min kanal Og der er det simpelthen et nyt spil Det er lidt ligesom uh, simulator Det hedder Wizard Legends Og jeg føler lidt, at alle spil der nu hedder noget med Legend det, kunne, det, er jo ligesom simulatorspil Så nu, altså Ninja Legends Og der er også noget der hedder Speed Legends Og sådan noget, og det er meget det samme som som speed simulator og sådan noget Og der er der Wizard Legends Nok også meget ligesom et Wizard simulator spil Det vi skal, det er at vi simpelthen skal være en troldmand, og vi skal vælge om vi vil være en Heronis, eller en Archness, eller en øh, Ravenel, eller en Serpentis Og, okay, det her er en fugl, ikke? Og der står, det en af de ældste og mest øh, velkendte øhm, det, hvad hedder det, vægter, tabberhed Okay, hvad ved du hvad, vi gider ikke læse alt det der Hvad vil vi helst Vi vil helst have en fugl, en edderkop, en ravn eller en slange Vi vil her meget helst være en ravn Ja, ved du hvad? Så vil jeg vil. Der er ikke så meget der. Jeg tror ikke, det gør det store, hvad vi er. Åh, oh, der er mega mange, der ravne. Har jeg valgt? Jeg gider bare ikke vælge det, som alle er. Ravne, ved du hvad? Jeg tænker, det er fint, vi er ravne. Det passer nok meget godt. Så det, man skal. Der var lige en hurtig tutorial. Den, og den vil, sted, den vil stadig, stadig have den her vej. Men ved du hvad? Det gør vi. Så vi skal samle manne op. Og prøv at se, der er sådan nogle det manne orbs er Alle de her små nogle det er mana orbs. Så samler vi alle dem op. Og det er lidt ligesom... Øh, ja, vi kan ikke trykke endnu. Så er vores mand er fuld. manne. er. Så kan man sælge det herover. Og så får vi penge Og så får de penge Der kan vi så gå herover Og så kan vi opgradere ting Vi kan opgradere vores mind Altså vores sind Kan vi opgradere Det er nok bare vores backpack Det er, det er, en, fe, det er en fancy måde at sige at Det er vores backpack Men det er vores sind Der kan have mere viden Tror jeg det er sådan der Og så kan vi opgradere vores tryllestav Vores kappe Eller vores crest Som jeg ikke ved hvad er Okay men hvad opgraderer vi her Hvis vi starter med og opgraderer vores wand Eller vores tryllestav her Bum Har vi 1000 kroner Nu vil jeg ikke tænke over det What Vi har 1000 kroner Er det mening? Så kan vi købe her mange ting Og vores cloak Ja ja Opgradere cloak Og vores crest Jeg ved ikke hvad det er Men det skal da også opgraderes Bum nu har vi da opgraderet det hele Level 6 4 4 4 ja, Okay ved du hvad Det tror jeg er fint nok Åh oh, og hvad er der så her Gå over så altså, nu skal vi gå over Nogle øhm, svampe eller sådan noget Og det kan bruges til At booste Pets, tror jeg. Noget med pets i hvert fald. Det kan bruges til pets. Okay. Så sælger vi her. Og så skal vi simpelthen bare... Og oh, nu, nu står der, at vi skal købe vores første pet. What er a kæmpe? What? Så står vi også her. Og hurtigt og alt muligt. Åh, oh, det vil jeg så gerne være. Okay. Køb vores første pet. Øh, uh, køb et æg. Vi fik en common. Så det er nok en af de dårligste. Men vi fik simpelthen en katagtig noget. ja. Um, yeah. Så det er simpelthen så at vi starter uh, herind. Gallery pets. Øh, og okay, så den er på. Den er på lige nu. Hvor er den henne? Og oh, den er der. Lige, lige, Okay, fedt nok. Og oh, uh, en hel masse af mine pet, um, pet har øh, uh, er, oh, nu er, jeg, er løbet væk, eller hvad? Det er noget, jeg ikke at se. Jeg er ikke at se, hvad, hvad der sker med dine pet harer? Men nu er vi også ligeglade med dine pet har okay? Vi er så ligeglade. undskyld, vi er ikke helt ligeglade, men alligevel så er vi også lidt ligeglade. Lad os prøve at se. Um, little, åh, oh, her, session booster. Så kan vi købe nogle boosters her. Åh, oh, når no, der står der, fang, øh, uh, fang rabbits. Nå, no, det er sådan en, et ræs. Så det er blå mod rød, mod, uh, mod grøn, mod lilla, og vi er lilla Så vi skal fange kaniner. Okay. Og det, det tror jeg ikke, vi kan gøre. Det tror jeg her er meget, vi bag, Vi har fanget 0, og jeg er den eneste, der gider... Eller jeg, jeg gider nok heller ikke prøve, ved du hvad? Og oh, der er en, der har fanget en. Sådan. Kom så, ravne, klanen. <laughs> okay, men lad os lige gå herhen. Uh, Står. Vi tænker... Jeg tænker lige, vi kan godt købe lidt, ikke? Kan passe det. Double, ikke pet XP. Ja, yeah. double coins. Double mana. Yeah. Infinite capacity. Åh, oh, jeg tænker da hellere. Helt klart infinite capacity. Det skal vi sommer have. Bum. Infinite capacity. Jeg tænker, det er det eneste, vi kører. Vi kører infinite capacity. Ikke noget med dobbelt noget. over oh, det der? Hvem med det? Vi kan tage med en. Halløj. Okay. Nå, det er det, jeg kører pets. Og de har forskellige pets i dem. Okay, og jeg kan breed pets Oh, jeg kan, jeg kan, hvad hedder det Jeg gør sådan så, petsene de, ja de breeder Og så øh, kommer der et, et bedre pet måske For Jeg ja, får gør dem stærkere uh, Det er cool, det er cool Hvorfor har jeg de her tre øh, kubler rundt om mig Det aner jeg ikke hvorfor, men ved du hvad Vi har uendelig, øh, vi har den her uendeligheds Vores sind er simpelthen bare Uendelig stort, vi kan have plads Til så meget viden i vores sind Og oh, der er faktisk tre minutter tilbage, og vi er da ikke så meget bagud Vi har fundet tre Vores klan har fundet tre Hvem er det her? Nå, det er takket, dummy. Kan jeg slå på dem? Hallo? Jeg tror ikke, jeg har, har jeg købt noget, sådan, så jeg kan slå dem overhovedet. Jeg ved ikke, hvordan jeg slår. Jeg ved ikke, hvordan jeg slår. Men vi skal også have de her mushrooms her. Boop, dem samler vi simpelthen også op. Jeg aner ikke, hvad vi kan bruge dem til, men vi samler dem helt sikkert også op. Er der nogen? Åh, oh, der! Der er det der! Jeg så en! Jeg så en! Hvor er den henne? Den var der et Har vi sådan noget? Der er der, derovre! Den er derovre! Der. What? Vi er langsomme jo. Vi kommer jo aldrig til at fange den dumme. Åh, oh, den er der! Kom, så din dumme en. Jeg fanger dig! Jeg fanger dig! Kom tilbage, Den er hurtigere end mig. Hvordan skal jeg nogensinde fange den, når den er hurtigere end mig? Kom nu. Vi har fire. Vi er kun en bagud. Ej, du kan løbe på vand. Den kan løbe på vand. Ej, what? Okay, der er godt nok mange faktisk. Prøv så mange der er. Okay, så det er jo ikke for ham, der er mega hurtig jo. Han er mega hurtig, han samler bare alle sammen op. Okay, ved du hvad? Jeg tænker måske ikke, det er os, der skal gøre det nu. Vi er jo lige begyndt. og oh, det er det her. For 20.000 er de der svampe nogen. Okay, det kan være, vi lige venter lidt smule. Men vi er stadig level 1, står der. Vi er stadig level 1. Vi vil ikke, være level 1 sell. Nu har vi 7.000 kroner. Okay, når klok eller vores kappe, den giver, os, den giver os speed. Det vil sige, at den gør os hurtigere. Ved du hvad? Det vil vi faktisk gerne, det vil faktisk gerne have. Åh, oh, nu har vi fået en blå kappe. Ja, jeg har godt mærket, at vi er lidt hurtigere. Og det her, det giver os range. Det giver os øhm, rækkevidde på hvad? Og jeg må spørge, men ved du hvad? Så kan det godt være, vi ikke lige... Mana, så får vi 11 gange mere mana Og vi skal ikke opgradere mind mere, for vi har jo lige købt uendelig Øh uh, nej, nej Jeg gider ikke den der, jeg gider ikke købe den der uh, upgrade Okay Nu har vi højere range Vi løber hurtigere Og vi får mere mana hver gang vi tager noget Jeg forstår, lad os lige prøve at gå op en af de der target dummy igen For lige at se om vi kan gøre et eller andet fedt Med dem Nu skal vi ligesom have mana på vejen her What, okay der er blå har 15 og vi har 6 Ved du hvad, vi kan godt pakke sammen, vi har tabt den der Kan jeg godt slå på dig? Hvordan slår jeg på den der? Tak, kan du vise mig, hvordan? Han er også lidt lidt. Han aner heller ikke, hvad man skal. okay, det er fedt. Vi er sammen både. Vi aner ikke, hvad der sker her. Vi aner ingenting, men ved du hvad? Vi lærer alle sammen sammen. Og det er fakt faktisk et ret fedt spil, det her, synes jeg. Det er ret cool. Jeg ved ikke, hvad det her er her. Men det kan vi lære. Expand your mind to level 700 for at unlock. Åh, oh, level 700 for at unlock det der sted. Vi er level 8. Hvad er vi level 8? Købt level 8. Der står der en der. Er det ikke vores level? Jeg er så forvirret lige i øjeblikket. Jeg er virkelig forvirret. Må du hvad? Det kan være, at jeg lærer stille og roligt derhen af. Men øh, menu. Okay. Referrals. Ja, det er så, man kan invitere venner, ikke? Tutorial. Hvad der? Jeg har jeg har, har ikke en tutorial. Talk of music. Close pets. Galeri. Oh, uh, Mit galeri. Hvad er så hernede? Uh, kan jeg skubbe? Åh! Oh, what? Hvad er det her? Hvad er alt det her? Det er mit sted, hvad? Saml alle de magiske bøger. En bog er gemt på, en, på hver ø. Okay, der er en bog gemt på hver ø. Ej, hvor cool. Nå, det her, det er jo ligesom, det er ligesom Harry Potter. Er der nogen af jer, der har set Harry Potter? Det er jo her meget ligesom Harry Potter, ikke? Det er jo ligesom en af de der værelser der. Og så er jeg kommet på den her, det her værelse, så det er alle, der er lille af, der er ravn, der er kommet på det her værelse. Ligesom Slytherin og Hufflepuff og alt det der. Det er jo det helt samme. Vi vil tilbage. Vi vil tilbage. Det er her meget inspireret af Harry Potter, jo. Det er jo så cool det her. Okay, det er faktisk ret sejt. Jeg forstår mere nu. Jeg forstår ikke det hele, men jeg forstår i hvert fald mere nu. Bum. Hvor får vi? 9000. 9000. Så vil vi gerne have... Hvad vil vi gerne have? Åh, oh, vi kan købe en ny... Nå, det er Rebirth. Okay. Og det koster 400.000. Så kan vi Rebirth. Og så får vi en bedre... Tal med Alexander. Her jeg meget gerne tale med Alexander. Og oh, han taler om Rebirth. Ved du hvad, det ved vi ikke. Det gider vi faktisk. Jeg vil ikke tale med dig alligevel. Oh, collect. Double mana. Double coins. Double mushrooms. Ja. Har vi nu fået dobbelt? Eller får vi dobbelt i noget tid eller et eller andet? Det tror jeg lidt, det gør. Okay, så lad os opgradere noget mere. Vi opgraderer vores wand. Ja, ja, den ser sejr ud nu. Den, ser, den kommer til at se sejr og sejr ud. Så det er ret cool. Og hvor meget var det, de her pets, pets kostede? 50. 50 og 50. Okay, de koster altså. sammen 50. De koster alle sammen 50. Fair nok. Fair nok. Det er okay. Det er fint nok. Så smutter vi lige ud igen og samler en hel Nu får vi 104 mana. 104 mana hver et eneste gang. Åh, oh, han er stor. Kan man, bliver man også større, når det er, man, gør, når det er, man, når er, kan mulig? Det ser sådan ud, man bliver i hvert fald kæmpe. Okay, lad os smutte herover. Hvad sker der her? Der kan man købe. Vi skal over til vores her. Hvad kan man her? Open market, Marketplace. Uh oh! Det er, det er spells? Det er angreb? Men det koster 500 af et eller andet Men 500 af hvad? Hvordan får jeg de der points? Det er sådan nogle øh, Det er min Det er mine, Hvad hedder det? Det er mit clans points Men jeg aner ikke hvordan man får de klan. Det kunne være at vi skulle vinde i det der øh, Fange kaniner Det kunne være Men det gør vi ikke Oh, Mommy's have returned to the oasis Okay Helt sikkert Helt sikkert Session booster Kan jeg trykke på dem? Det kan jeg jo bare ikke trykke på. Det kan jeg godt nok ikke trykke på, kan jeg mærke. Ved du hvad? Det er også fint nok. Det, det behøver jeg heller ikke trykke på. Åh, oh, hvad er det? Hvad er det? Pup. Jeg, jeg har jo ikke købt nogen angreb endnu, kan jeg mærke. Så det er jo nok... Jeg kan, ikke, jeg kan jo ikke angribe ham der. Jeg har ikke købt nogen som helst angreb. Så jeg tror jeg ikke, jeg kan noget. Jeg er en ubrugelig troldmand. Lige i øjeblikket er jeg en ubrugelig troldmand, der bare går rundt og samler mana. Men det er også en god idé, fordi vi skal have mana, så vi kan gøre ting, ikke? Så vil du være lige nu, så er jeg bare en ubrolig troldmand, som skal læres op. Jeg er i gang med at blive lært op, ja. Det er det jeg er Vi har nu 10.000 mana Det er meget Og vi har 54 øh, svampe Det tror jeg faktisk gør et eller andet godt Åh oh, vi skal have level 10 for at komme derind Vi er level 8 Uh Der vil vi gerne ind Der vil vi så gerne ind Okay hvad er så det her Shrooms Hej Øh uh, farms Åh oh, man kan få nogle farms Mana farm Giver mig mana øh, passivt og, og hvad hedder det Og de her giver mig også øh, Hvad hedder det Svampe passivt Nej hvor cool Collect og oh, det koster 200.000 for at opgradere. Og det koster det her også. Okay. Oh, Fordi en ven, Noah Bax, han spillede. Eller han joined. Så fik jeg gratis 150. Uh, oh, hvor godt. Åh, oh, house challenge. Oh, det er en sorting hat. Det er helt... Det er mig her på det. Det er så meget her på det der. Okay. Uh, point, 0 points, Nul points. Der er ikke nogen aktiv team challenges. Nå, okay. Fedt nok. Jeg havde lige troet, at jeg kunne, jeg kunne få nogle forskellige fede ting. Men det kunne jeg ikke. Det kunne jeg ikke. Oh, der er også nogle øh, der er også en hel masse leaderboards her, men det gider vi ikke lige nu. Vi skal lige hurtigt sælge. Og så får vi 53.000 kroner. Så skal vi i hvert fald have opgraderet vores wand en lille smule, ikke? Og så opgraderer vi også, så vi er lidt hurtigere. Aner ikke, hvad det der crest gør. Range. Helt sikkert mere range. Og vores boble her. Kan I se den er boble der rundt? Den er blevet større. Det er nok vores range. Aner ikke, hvad der gør ved det. Men øh, det, er det er selvfølgelig meget godt. Okay. Øhm, et house challenge er startet. Åh. Oh. Ødelæg. Øh, uh, fugleskramsler Okay, ved du hvad, vi skal lige hurtigt købe Vi kører lige hurtigt Et æg Bing! Vi, fik et, vi fik et nyt egg. vi fik en meget grim rotte Åh, jeg er så glad for Tusind tak for det spil Grim rotte, det er lige hvad jeg ønsker mig Hvor mange pets skal vi på? Vi har to pets på Vi har nu to pets på Okay, fedt nok, en grim rotte og en lille kat Woo, det er mig Jeg er en sej troldmand, kom og se Jeg har en grim rotte Okay, så vi nu, og oh, de vinder jo allerede De vinder jo her meget, det der Hvordan kan blå vinde så meget? Blå, er der bare mange flere blå, eller hvad? Okay, der er lige nu fem blå. Og vi er også, nej, vi er seks lilla. Hvad laver vi? Vi er mega mange flere lilla. Okay, vi skal udlægge fugleskramsler. Hvor er der De har 13. Det er sikkert, fordi der er en eller anden, der er mega god, som bare render rundt og gør det hele for den her mega hurtigt. Hvor er der overhovedet fugleskramsler? Jeg kan ikke se nogen fugleskramsler. Han har taget dem alle sammen. Han har taget alle fugleskramsler. Det må man ikke. Over oh, det er Ja, Scarecrow. Det er fugleskramsler. Øh! Jeg kan jo ikke dræbe fuldskab. Ej, det mener du ikke. Jeg kan jo ikke. Jeg er, jo dår... Jeg er jo for. Jeg tror det er fordi, vi er mange her, ikke? Men vi er alle sammen dårlige. Vi er alle sammen dårlige. Vi er samlet level 11. Blå, de er samlet level 28. Det er jo derfor, de er jo over dobbelt så højt level som os samlet. Fordi de bare. Ah, men altså, de er jo bare bedre end os. Det må vi indse. Blå er indtil videre bare bedre end os. Men vil du hvad? Det skal vi lave om på. Det skal vi så meget lave om på. Vi gider ikke her at de er bedre end os. Hvad er det overhovedet for noget. Det skal vi så meget have lavet på. Vi skal have opgraderet vores wand. Eh, sådan. Så har vi, prøv at se ham der er blå, det er sikkert ham der. Der bliver mega hurtigt Det er ham der har gjort alle de her ting. Det er ham der, der, gør alt muligt for dem. Ved du det er slet ikke fair. Se det står der. Godt klaret med fugleskramslerne. 100 points til blå. Blå fik 100 points fordi de vandt. Okay, så vi skal bare have points for at vinde. Så kan vi til sidst købe gode ting. For jeg læste lige, at en anden måde du også kan få... Øhm, få mega mange points på Det er ved at dræbe folk men jeg har jo ikke nogen spells, for det koster points. Så det første, jeg skal have gjort, det er, at jeg skal have vundet nogle af de challenges. Og det vil jo også sige, at det andet, eller først, eller hvad det er, jeg skal have gjort, det er, at jeg skal have speed. Fordi det er, alt, det er dem med speed, der vinder jo. Fordi det kan de tons rundt specielt for at samle de der øh, kaniner op. Det er speed, man skal... Nå! Range! Det er hvor langt væk fra, jeg kan samle de der mana op. Det er ret sikker på, det er. Det ser det ud som om... Ja, yeah, så jo længere range jeg har, jo længere fra kan som de her mana ting op. Ved du hvad? Det er cool nok, så vi skal både have speed og manne, Eller speed og range. Ah, jeg har fundet ud af det nu. Vi skal altså ikke, vi skal lade være med at købe for forskellige af dem her. Fordi der er jo det der breed sted derovre, og der læste jeg lige, det skal være ens, for jeg kunne breed dem. Så nu køber jeg en hel masse af de her. Øhm, og nu kan jeg købe mange. Boop. Boop. Okay, nu har jeg ikke flere penge. Så nu har jeg fire katte. Nu vælger vi katten. Nu måske lidt dumt at vælge katten. Der var en af dem, der var meget sejre. Men så var der også en rotte, og tænker, godt nok ikke, gider have. Og vi har faktisk fået en uncommon. Uh. Men så går vi herhen, og så kan vi sige, klik på et pet for at start breed. Vi breeder. Vi breeder den der med den der. Skal jeg, breed? Skal jeg fylde alle sammen op? Hvad skal jeg fylde alle sammen op? Boop. Breed. Tada. Jeg har fået en ny en. Jeg har fået en ny en. Er det så en bedre en, eller hvad? Hvis vi lige går herhen i pets. Ja, yeah. er den bedre? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, nu har jeg fået en level 3 uncommon. Det tror jeg, der mange meget godt. Det ved jeg ikke. Altså, den giver der plus 41% i coins. Ja, yeah, tror jeg nok. Så, se mig mor, nu har jeg fået en, en skinne kat. Og endnu en ven. Der kom lige endnu en ven, der begyndte at spille. Så nu har jeg fået 150 mere. Så kan vi lave endnu sejere katte. Det kan også være, at vi skal begynde at gemme dem, og så få nye pets. Det kan også godt være. Hvor er vores rotte egentlig? Hallo? Vores rotte? Har vi ikke den på? Unequip? Equip? Vores rotte? Og oh, det er der. Okay, vi har, begge på. vi har begge på nu. Jeg tænker, jeg vil gerne prøve at få 200.000 kroner. For når jeg får 200.000, så kunne vi jo lave det der passive noget. Passiv mana. Det tror jeg ville være ret godt. Sell. 199. Åh, oh, vi er tæt på. Vi er mega tæt på. Vi skal bare lige have mega lidt mana mere. Come on. Den der, den der. Og så bare lige et par dutter her. Sådan der. Bum. 206.000. Okay, nu kan vi få det er der passive noget. Det vil jeg så gerne have. Okay, skal vi have passiv? Vi skal have passiv coin farm, ikke? Det tror jeg er det, vi gerne vil have. Upgrade for 200.000. Nu får vi 3.000 coins hvert femte minut. Og næste opgradering, det koster rebirth. Okay. Så nu får vi 3.000 hver femte minut. Jeg ved ikke, om vi også gør det, når vi er, når vi er ud af spillet. Det tror jeg ikke, vi gør, ellers ville det være måske lidt OP, det ved jeg ikke. Men nu så er det jo ikke så godt. Altså, 3.000 er femte minut. Bum. Nu har vi lige skaffet 28.000 på sådan et minut. Så, eh, det er måske ikke helt så godt, men hvis det er, jeg måske skal være FK eller, eller andet, kan det være fint nok. Lad os lige se på leaderboard her. Rank. Der er en, der har 45 rank. Rank 45. Vi er stadig rank 1, tror jeg. Referrals. House Challenge Wins. Der er nogen, der har vundet 621 gange. Nogen, der har spillet 142 timer. Højeste pit level 1300 Og så højeste points collected 19.000 ja, vi, er, vi har collected 0 Kan jeg da lige sige Og så er der updates Okay fedt nok Men Jeg tænker At vi bare skal have opgraderet Virkelig meget af, af, min warrant Så jeg tror jeg kommer tilbage igen om lidt Når jeg bare har samlet Altså Når jeg har samlet 1 million mande Måske lidt meget Måske lidt meget 100.000 Jeg tror 100.000 det passer meget godt med hvor langsomt det går med mig at samle det her Så jeg tror jeg kommer tilbage igen Når jeg har skaffet 100.000 mana Vent Vent Vi vinder det her Vi kan godt vinde det her Prøv lige at se Lige nu så er der en challenge der hedder Samle flest svampe op Og lige nu så har vi 368 Vi har 72 Vi fører lige nu Vi fører den Og jeg har samlet Jeg er ret sikker på at jeg står til at samlet alle sammen Af de her mushrooms her Jeg er ret sikker på at det er mig Der har gjort det hele der er også nogle andre, der selvfølgelig hjælper, og det er mega fedt. Men jeg tror, jeg i hvert fald har samlet 50 af de der 92. Jeg har samlet halvdelen af Vi kan vinde det her. Vi fører lige nu. Det er så godt. Om 52 sekunder, så, så er vi, så er vi færdige. Kom nu. Vi skal bare have samlet flere mushrooms. Alle i ud og samle mushrooms. 43 sekunder tilbage. Jeg har 123. Vi fører stort. Vi fører stort. Det er bare blå. Jeg ved ikke, om han der er blå, der, er den sindssygt blå i livet. Eller om han... Jeg ved ikke, hvad der skete, sket, men lige nu, så er jeg ret sikker på, at vi vinder. 5 sekunder tilbage. Vi har 173, og de har 111. Jeg tror, vi vinder. Vi vinder! Jeg fik 50 point. De fik 100 sidst. Okay, vi fik i hvert fald 50 point. Vi skal ikke klage. Vi fik 50 point. Åh, oh, det vil sige, nu får vi dobbelt mushrooms. Nu får vi dobbelt mushrooms i 5 minutter, fordi vi vandt den her. Okay, okay, det er ikke dumt. Nu får jeg 4 mushrooms hver eneste gang, jeg tager. Okay, det er faktisk ret godt. Så skal det, kan det være, jeg skal, og der var faktisk også en, der joinede mig lige før. Der var en, der øh, en ven, der kom ind her, og det vil sige, at der fik jeg faktisk øh, hvad hedder det 250 i stedet for 150 øh, mushrooms. Det er måske fordi jeg har, nu er der tre der er kommet ind, så nu får jeg endnu flere hver gang der er en der kommer ind. Det er ret godt, så derfor nu har vi 500 mushrooms. Det er så fedt, og vi har 50 point. Kan vi bruge 50 point til noget? Lad os lige tjekke. Jeg skal lige se om vi overhovedet kan bruge 50 point til noget, eller om om vi skal bruge 500 før vi overhovedet kan gøre et eller andet. Lad os lige tjekke. Okay, det der pet koster 1000, kan vi ikke gøre noget ved. Dig der, hej, 500, 1000, 2000, 100. Spell not known. Oh, learn. Og oh, det kan jeg ikke. Spell not known. Ja, yeah, okay. Hmm. Unif uniformer. Og så kan vi se ud som den der potions. Ja. Yeah. Giver XP til alle mine equipped pets. Okay. Men jeg tror det, det tidligste Jeg ved ikke om det er 100 det der vi skal have For at købe den Eller 500 vi skal have For den store, der står der der Spell not learned Men jeg ved ikke hvordan det virker I hvert fald Så kan vi ikke rigtig købe noget lige nu med det vi har Men Jeg har 50.000 øh, Og jeg tænker det er fint nok Ved du være 100.000 det er måske også lige lidt meget Så vi har 50.000 mander Vi sælger 400.000 Og oh, vi kan rebirth Vi kan rebirth Fordi What? Vi kan rebirth Vi kan rebirth hammer Rebirth Men når du rebirther Øh, mister du alle dine opgraderinger, mana og coins? Men jeg, jeg beholder mine pets og mushrooms Det vil vi gerne gøre Tada! Rank 2 Nå, det er det der rank Det er jo selvfølgelig det der rank Er du sikker på, at du vil ændre dit house? Nej, nej, jeg skal være den her Prøv at se, nu står der to ved mig Ja tak, der står to ved mig Der står så meget 2 ved mig Og vi har 500 mushrooms Kan vi et eller andet sted Er der så nogle bedre pets, vi kan købe? for mushrooms. Jeg synes ikke, jeg kunne finde noget sted, hvor der er bedre pets. Så lige nu har vi bare 500 mushrooms, og det tænker jeg også er fint nok. Men nu skal vi i hvert fald have opgraderet nogle fede ting. Lad os købe. Jeg har faktisk fundet ud af noget, ikke? Og det er, at det der, der står derovre, ikke? Der står, øh, udvid din, din, hvad hedder det, dit sind til level 10. Det er jo det der. Så jeg skal bare komme i level 10 med det der. Og så øh, kan jeg komme ind til et andet sted. Øh, men selvfølgelig vil vi også gerne have alt muligt andet øh, uh, samtidig, så jeg ved ikke helt, hvad vi skal købe. Nu kører vi den her, nu er vi level 5, ikke? Nu, nu, er vi lidt bedre i det hele, men vi, jeg vil gerne lige prøve at komme i level 10. Bare lige for at se, hvad er der inde i det der sted. Lad os prøve at se nu. Nu har vi level 8, 9, 10. Nu er vi level 10 i mind, hvilket er ret godt. Fordi nu gør vi lige sådan der, opgraderer. Sådan der. Nu er vi level 10-11 stykker, og det er altså nok til at komme hen til et nyt sted. Se, Travel to Greenby. Green Bay. Green. Yep. Okay, nu er vi herinde. Okay. Og så kan vi få. Vi får 421 mana. Det må der være mere end før, ikke? Det tror jeg, der er mere end før. 421 mana. Nu tager vi den her. Der får vi kun 281. Vi får mere mana ind i den her verden. Hvorfor har jeg ikke været herinde hele tiden? Inden jeg rebirthed. Jeg skulle da have været herinde, så havde vi fået her meget mana. Ej, okay, men det ved jeg nu. Nu ved jeg at det er rigtig godt at gå ind til de her nye steder, fordi der er mega gode ting herinde. Men i hvert fald, så tror jeg egentlig, at jeg vil slutte episoden af her. Hvis I gerne vil se en episode 2 af det her, jeg vil virkelig gerne lave en episode 2. Så hvis I gerne vil se det, husk at smide et like på den video, så jeg ved, at I gerne vil se mere. Men i hvert fald, så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi I kiggede med den video. Hvis I kunne lide den, må I da meget gerne smide et like og subscribe til min kanal. Og så er der så ikke noget at sige, inden vi ses til næste video. Ej.